jeg er tilbage. Holy shit. Vent lige, Benjamin. Jeg skal lige have. Har du brewing standen? Ja. Pas den på, pas den på. Nej, men så gå ud, så går ikke, går ikke. Så får jeg lige en til af dem her. Kan du lige flytte dig en enkelt gang, Benjamin? Ja. Tak. Du er fandme så uden ved mig, var. Undskyld, Benjamin, undskyld. Nå, Benjamin, sætter du den der såkaldte ting? Ja, ja. De havde nogle fjer og sådan noget. Hvad? De er lige derude, de er lige derude. Jeg skal gøre klar til at skyde. Gå af for det. Jeg kommer. Nej! Nej! Hvad? No, GG! Fuck, det var ellers godt. Jeg mangler lige en pizza, jeg fået ham. Fuck it. Jeg skal lige se, hvor... Fuck! Men lige, okay, hvem har vi så? Så har vi Mathias, skriver dem. Hvor Benjamin. Benjamin, high five, mand. Jeg skulle aldrig have gået på ham. Det er okay. Nej, men jeg var heller ikke klar på det. Jeg skulle aldrig have gået på ham. Han har vores potions nu. Nå, så må vi... Jeg håber lidt, Jul han vinder nu. Han var fandme god. Det må jeg give ham. Nå, men vi bliver desværre nødt til at slutte videoen her. Tusind tak, fordi I gav os med. Det har været en fantastisk... Det har været en fantastisk oplevelse at spille med dig, Jasper. Vent lige. Wow, man kan flyve gennem væggene, what the fuck. Nå, men tusind tak fordi I gad os med. Vi ses næste gang, vi begynder at snakke med de andre og alt det der. Ui. Hvad synes du om sæsonen? Det var meget spændende. Jeg synes, det var fint nok. Vi kom langt. Det var hyggeligt. Det var mega hyggeligt. Vi har også haft mange af vores spændende eventyr. Ja. Der er ikke nogen, der kan sige, om I har ikke lavet noget. I har bare gemt jer hele tiden. Og vi har haft mange sidste øjeblik overlevelser. Det siger du ikke. Okay, hvem nakkede vi? Vi nakkede Spirit Hall. Ja, vi har nakket begge på gul, ud over Jul. Fik du ikke begge kills der? Jo. Nå, lol, de dræbte hinanden. Jul dræbte topper. vi dræbte det blå hold, gjorde vi ikke? Nogen af dem. Jo, vi dræbte altså, begge lyseblå. To. Du wreckede de lys og blå, gjorde du ikke? Jo. Nå, jeg fik Doggy, du fik ham der den anden. Det er fandme godt. Og så var deres hunde ved at dræbe os. Ja. Ej, det... Men han havde fandme 10 ulve eller sådan noget, mand. Ja, det er helt vildt. Jeg skulle aldrig have droppet de der 32 bogmil. Da vi var ude ved kanten, der kunne jeg fandme altså, man kan mange vel... ulve. Man kan vel sige, at i sidste ende, så er det Spirits hold skyld, at vi overhovedet kom så langt, ja. Ja, det vil jeg også sige. Nå, skal vi komme ind og snakke med de andre? Det synes vi jeg. Vi ses. Tusind tak for en fantastisk sæson. Det gør vi. Bare vent næste sæson, så kommer jeg tilbage. Så er spørgsmålet, om jeg kommer på hold med Benjamin, eller hvad jeg nu gør. Fordi det vil han så gerne. Det vil jeg så gerne. Vi ses næste gang. Tusind tak, fordi I gav os med. Adios. Hey. Adios. Ja. Yeah. Det var simpelthen Holdrådets Cassiopeia UC sæson 4. Hvordan synes I, det gik? Jeg synes selv, at det gik meget godt. Jeg kunne rigtig godt lide det her UHC. Og nu tager vi lige det her aftertalk her, fordi det kan jeg godt lide at gøre. Men vi startede ud med, at vi kan lige give en opsummering. Vi startede ud med, at vi mødte jo Grip, og jeg ved ikke, hvem det ellers var. Det var Grips hold med Jens og Judex. Dem møder vi over i en Birch Forest, og så skal vi egentlig også bare væk. Så når vi er på vej væk, så finder vi Desert Temple, og det hjalp os rigtig meget, men desværre så mistede jeg et par liv af det og sådan noget. Så gik vi ned i minet, og så fandt vi en village, og så var det der, hvor vi fandt hestene, og alt sådan noget. Og så gik vi jo til Nether senere, hvis jeg ikke tager helt fejl. Jeg ved ikke, om vi mødte andre før.
Jamen, så tog vi til Nether, og så opdagede vi, at der var nogen, der havde været der. Og så slog Benjamin nogle pigmen, og så skulle vi egentlig også bare væk derfra. Og så når vi kom ud igen af portalen, så... Hvad gjorde vi så? Så udforskede vi det. Nej, så var det der, hvor vi skulle have æbler, og så møder vi griber dem igen. Og så flygter de fra os, og vi mister dem. Og så er det der, hvor action sker nu. Vi møder... Hold Matrix, kan man godt kalde det. Det var Spirit, Slice og The Mission. Dem møder vi simpelthen... lige der, hvor portalen faktisk var. Der, hvor vi kom ud fra. Fordi der ender vi. Og så er det sådan... Man kan, jeg så det også lige her på recordingen. Hvordan kunne jeg ikke se, de var derovre til at starte med? Jeg tror slet ikke, jeg var fokuseret der. Men jeg fik 2 kills. Jeg nakkede både Spirit og The Mission. Men desværre så mistede vi jo Jude. Det var trist faktisk. Men han fik Slice, så... Og Spirit fik også et kill. Det var han sikkert også glad for. Men jeg synes egentlig, at den kamp, den var rigtig god. Jeg tror, det var mit højdepunkt for den her sæson. Det var virkelig godt. Og da vi havde nanget dem, så var vi jo sådan, ja, nu er vi gået et eller andet sted hen, tror jeg. Altså, var vi bare sådan gået lidt. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad der er sket der. Men så senere så møder vi Jens hold igen. Halløj, og så mig og Benjamin, vi flygter ind i Birch Forest, og så er vi bare de der ninjaer der, som gemmer os, som graver ned under ved sådan en swamp. Det var ret cool, synes jeg selv. Så er vi dernede i en episode, laver nogle potions. Og så går jeg op igen. Og så ser vi, hold Jens og Grip og Judex igen over på den anden side. Og jeg snakkede med dem efter uhusetet. Og de sagde, at de var low der. Men jeg tjekkede jo slet ikke tab eller noget. Og de sagde, at vi godt kunne have nakket dem. Men det gjorde vi så ikke. Vi flygtede og flygtede og flygtede. Og så er det der, hvor vi indså, at vi skal over til en jungle. Fordi vi skulle have de der melon seeds. Nej, bare melon. Eller meloner, kan man, hvis man ikke kan sige det på dansk. Fordi vi skulle have de der healing potions. Så vi brugte sådan et par episoder på at gøre det. På hvad var det, vi kaldte det? Per og Benjamin langs kanten, hvis jeg ikke talte fejl. Og så snakkede vi egentlig bare gik, og jeg ved ikke hvad. Så det var rigtig spændende også. Og så var der jo det der troll moment, hvor vi ser halvdelen af junglen. Altså, der er sådan et lille stykke junglen, der stikker ud, og på den anden side, så er der millioner. Det var så irriterende, man. Holy shit. Nå, men vi fortsætter selvfølgelig. Så finder vi ulve, men vi har heller ikke nogen bones, og... Ja, yeah, så det er ret trist. Men, så finder vi simpelthen en jungle. Woohoo, jungle! Og det hjælper os rigtig meget, fordi så fik vi sådan helt tid liv. Så tog vi lige en lille potion episode, hvor vi, nu bliver vi drikke, så bliver vi igen drikke. Og da vi havde fået en masse potions, så gik vi til spawn, og så pvp'er vi bare. Vi møder jule dem, og de flygter. Eller vi møder mig og fighter lidt, og de er lidt low, og så angriber vi dem. Og så er de inde i et bjerg, eller sådan noget, bagefter. Og så bagefter, så møder vi Doc og dem, og what, hvor kommer de fra, og sådan noget. Så flygter vi, og så laver vi potions, og derefter, så går vi op på bjerget, så nakker vi Doc og anden, efter en meget intens fight, synes jeg selv. Og så sker det som I så her. Vi er inde i den der lille grotte, eller den der lille hule, og så... Desværre... Så finder Jule det også. Men Jule han dræbte Top, og det var ret morsomt. Men så fik Jule både mig og Benjamin. Det var lidt trist. Men basically... Så... Fik jeg 3 kills, og jeg synes det var en rigtig god sæson. Jeg kom både til Nether, mig og Benjamin, vi havde det sjovt, og også det Jude, han var der, det var virkelig fedt, og vi fik healing potions, det havde jeg ikke regnet med, at jeg skulle gøre. Men jeg synes, alt i alt, det var en mega fed sæson, og jeg glæder mig allerede til næste sæson.
og det skal lige siges, at det er også derfor, at, ja, at der ikke er særlig mange som sådan Cassiopeia-videoer ude. Lige PET, nu hvor de her videoer, de har været ude. Fordi man gider ikke se en Cassiopeia-video sådan hver dag, og så UHC, Cassiopeia, UHC, Cassiopeia, og så UHC igen. Så, men nu, hvor UHC er færdig, så skal der nok komme rigtig dejlige Cassiopeia-videoer op igen. Så ro på. Men, husk at se det fra de andres vinkler, dem der er i live endnu. Og, så ses vi egentlig bare næste gang. Husk at give et like. Adios.